Den er fuld, og der skal ikke mere ned endnu af den her. Og så tager sodavand. Det var så 88. Så lad os putte dem på hylden her. Nej, så en gang i næste år skal jeg gå det hele igennem fra 1950 og lave både mange lister plus skal jeg lave oversigtslister, hvor mange der er i årgangen og hvor mange jeg har. Så jeg simpelthen jeg kan tælle sammen, hvor mange jeg har og hvor mange jeg mangler. Det var så 88. 89 er der ikke nogen af jer. Og der kommer altså også en kasse med måske 160 amazaner. Det kommer også efter jul, eller til januar. Så 89. Så har vi faktisk 1980 til 82 er her. Så kan vi lige hente. Men lad os lige kigge, hvordan jeg, fordi jeg har lagt den fuldkommen åndssvagt. Jeg har lagt den omvendt. Men det er så kun så 80 til 81. Så 3, altså 80, 81, 82, 3 årgange. Og det er så 1980 her. Men det er så meget fine, meget fine ensemble. Det er sådan en rigtig samlerkvalitet. Det kan man også se, det er nogen han har taget fra. Som er sådan ekstra fine. Men de, er sådan, de har jo stadig lidt bukket i hjørnet og sådan noget. De har også en plet her. Så det er altså ikke på den måde, de er fejlfri, men det er pæne blade. Det er hans pæne, men jeg tror dem, der er endnu pænere, dem tager han fra til årgangen. Jeg tror, de allerpæneste blade tager han fra til årgangen, tror jeg. Sådan vil jeg i hvert fald gøre det. Nu skal vi lige have en tår cola også. Jeg fisker over 1980 frem igen. Så 83. Og 82 skal vi også bruge. Lad os bare lade det være her så. Og 1989. Så længe jeg ikke køber de der fulde overgang, så kommer jeg sådan rimelig billig. Så længe jeg bare køber blå vis til under 2 kroner styk, så kommer jeg billigt. Så kan jeg komme det billigste måde at gøre det på.
Men så vil jeg bare have nogle store huller, fordi det er fordi jeg køber alt muligt tilfældigt, billigt på blå vis, så klart så er der ikke noget, der passer sammen. Så jeg vil få enormt mange af dubletter, men det er også dem, jeg har tænkt mig at give væk, så det gør jo ikke noget. Det er så 1980 her. Nummer 1-26. Jeg kan da se, at jeg har en nummer 1 her. Yes, men min er... Min nummer 1, der er pletter på her. Og reddet stykker og sådan noget. Så tag lige den fra. Som en dublet. Så må jeg lige bruge pladsen her. 1. Så mangler jeg papir igen, ja. Så skal jeg have 3 stykker papir. Så kan jeg lægge her, for det her jeg skal skrive, så må de lægge det op her. Så det kan man ikke rigtig som barn, man kan ikke rigtig sådan samle sådan et par andre, for der er så nærmest 4.000. Der er 4.000, så det er jo selvfølgelig helt vildt meget, jo. Bare da man skal have 4.000 blade liggende nede i landet der, det vil fylde 2 reoler eller sådan. Yes, nummer 1 er der her, 2 er her, 3. Så springer han helt op til 21. Så det er 3 og 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Og 11. Så får jeg en masse nye her. 12. Og de er altså rigtig flot. 12 og 13. 14 er der hul i. Det er sådan nogle, jeg skal have byttet ud. Men lad os nu vente med at gøre det. Fjorten, 15 og 16 mangler. Sytten og 18. Nitten og 20 med hul i. Altså, de skal altså væk der. 21 er her. 22, 23. Og 26 mangler. Så det er jo totalt ukomplet igen, men sådan vil det bare være, til jeg får købt 10.000 viser af deres anblad, eller køber nye årgange. Det kan det ikke lade sig gøre at lave en komplet fra 1950 til år 2000.
21. Jeg bliver nødt til at købe nogle årgange engang. Men jeg kan få en samling, hvor jeg måske jeg mangler 500. Så jeg kan få 3.000 ud af de 3.800 eller sådan. Men det er det, jeg bruger, det der mener, jeg har gået og betalt på gæld jo 6 år her til foråret. Og der er halvanden år, kommer til at bruge 7,5 år på. På andre gæld, så skal jeg til at bruge 10.000 vis af kroner på det her. Så, men det bliver jeg altså nødt til, hvis jeg skal have med en komplet. Så jeg kan købe 1000'er og sandblad blå vis for 1500 kroner, så kan jeg så ikke gøre det billigere. Jeg må finde ud af hvad det gør, så må lige tænke mig lidt om. Jeg taler i hvert fald den der 20 kilo kasse, som jeg har brugt tid på at bestille og sådan noget. Den betaler i hvert fald. Så må jeg finde ud af, hvad jeg gør, om jeg så bare må, jeg må droppe det. Tag en lang pause på et par år med det her. Så må jeg tage det op igen på et tidspunkt. Og jeg skal også flytte og sådan noget. Nej, jeg kan gå min samling igennem fra 1950 til 2021, og så kan jeg sammenligne det med ham, der storsamlerens liste, hvad han har løs og hans sandblader. Hvis de er sådan meget pænere end dem, jeg har, jeg ved, at det er pæne blade, han har, så kan jeg skrive dem på. Og så lige bruge måske 1000 kroner på det, jeg købte 40 kilo. På den måde der. Så nummer 27. Men det får jeg jo ikke flere. Det får jeg ikke flere blade af, men jeg opgraderer min samling til nogle pænere blade. På den måde der. Jeg får nogle af de der skadede blade ud af min samling, dem med huller i og sådan ting, hvor der er rede på forsiden. Det vil altså, det vil gøre min samling sådan mere værd også. 28, 29 mangler, og 30 er her. En af 30 mangler. 32, 33, 34. 35, 36, 37 mangler, 38, så er der 39 med huller i. Det er sådan en, der skal væk. Sådan en kan man altså ikke have en samling, hvis man har tænkt sig selv den engang. Det er meget fine blade det her, 40. En af 40 mangler, 42. 43 mangler, 44 mangler. 45 mangler, der er 46 med huller i her. 46, 47 med huller. En pæn 48, ny 48. Og så 49. 50 mangler 51, så det er jo det hele, der mangler igen. Jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
18 mangler, plus der er mange huller i. Så det bliver jo svært, når man ikke har sådan mange komplet, det bliver svært at sælge, for enten skal man sælge det hele samlet. Man får nok ikke meget for.